Hej Jan, jeg lovede dig lige en video her. Hvis du har sådan en friture her, sådan en diamond eller en rollergrill, eller en anden type friture, hvor varmelæmerne sidder løst, hvor man kan tage hele kassetten af, som det her. Prøv lige gang. Og man kan tage den op sådan her. Så er det, når man sætter den ned her, så bagpå, du sætter den lige først her. Bagpå her, prøv at se her nede. Der sidder sådan en pinde hernede. Der. Og der, de skal så gå op i frityren, eller op i elkassen her. Og så kan man høre her, der, hvis jeg gør det forsigtigt her. Så kan man lige høre, der er et eller en mikrosvits, der skal klikke. Og det, så sker der det tit, når du har haft varmeløbet op rigtig mange gange. Så kommer de til at løfte sig lidt opad. Og så er det her sidder lidt skævt, og så rammer det ikke ordentligt. Så gør man lige det, man tager lidt varmeløbet op. Sådan der. Og så kan man lige gøre sådan her, buk varmelæmet forsigtigt lidt nedad der, sådan der. Der. Sådan der. Og så sætter du plads igen her. Og så sikrer du, den her sidder helt fast, som den gør her. Så kan du lige høre igen, om de klikker i begge sider her. Og så hvis du kigger herned i frityren, der kan du se, at nu ligger varmelæmet helt ned til bunden. Der er selvfølgelig lige sådan et beslag på, men de rammer ned i bunden, ikke? Prøv lige det først. Det er godt. Hej.